Vi skal lave en taste. På sådan en her japansk moment. Jeg har lige sådan taget det her af, hvor jeg skal vise min lillesøster det. Men jeg har ikke smagt min lillesøster, så bare roligt. Men det er sådan en her, og jeg kan ikke læse, hvad der står på den. Det står sådan lidt på en mærkelig sprog. Og jeg får købt bagud, så jeg ikke lige tror, at jeg har læst, at man skal tage den her, og så gør det her lidt mere, tror jeg lige, jeg tilbage. Jeg fik den i, og det lyder lidt sjovt. Og jeg spiller også lige i himmelting. Rart nok, eller hvad? Ja. Jeg bliver nødt til at sådan her. Du skal sådan komme ned over det hele. Men senere, på et eller andet tidspunkt, så kommer den her ud. Den her tester jeg senere. Ja. Boy guys.